Ja, jeg er ved at gå ind i sit eget hus. Det står der lige der. Og de andre savtryner henne. De har lagt sig herude. Nu ræb dem i hvert fald. Skal se, at jeg vasker noget tøj. Nå, går du ind i huset inden? Det er jo så godt nok ikke dit hus. Det er jo Bellas hus. Men hvad? Det går jo nok. Hvem er det, der laver nogle ulykker derhjemme? Hvad? Isa? Hvad er det, du laver? Er du ved at se, om du kan grave mit gulv tilbage? Isa? Isa? Du? Du skal ikke grave mit gulv tilbage. Eller vinylen. Nej, det må man ikke. Det er altså ikke noget kødben. Isa? Indy, hvad skal du have, Indy? Hvad laver I? Hvorfor kommer I ikke ud? Hvad? Hvorfor kommer I ikke ud? Det er sjovt, I elsker den hylde der, hva? Hvad er det for en plastikpose, I er i gang i? Skal I ikke med ud? Er der ikke noget at være inde i det gode vejr? Jo, det bedste det er bare den der hylde dernede. Det er Albert, der er ved at blive halen af. Og Isa banker ham. Men det er hyggeligt at ligge på foråret. Uanset om man skal slås eller ikke. Au, siger Albert.
ikke have det, du spiser. Det er for varmt. Du er også forvarmt. Nå, Bella. Jeg kan bare ligge og hygge med Bamse. Jeg kan bare ligge og hygge med Bamse. Ja. Oh ja, vi skal væs på maven. Gør det da. Ja, jeg er også dig, Indy. Du skal også væs på maven. Ja. Vi kan godt lide jer det samme. Ja. Hej Isa. Skal du også? Ja, det skulle være nødigt at gå for noget forbi. Så er I to. Og dig også. Ja. Ja, I tre. Ja. I er så fine. Indy. Dygtig! Dygtig! Så dygtig! Går helt op i madskolen. Er der ikke mere? Så skal jeg hente noget.
Hvad siger du, Bella? Er det sjovt med græs? Ja, det er sjovt. Så de andre også kommer herude. Indie, man må ikke blive sko. Det gør man ikke. Bliver de sure på dig, dem der skal have dig. Det er bare det allerbedste sted, der er sove på måtterne nedenunder. Så han bare er den fin. Det er jo Perry. Det hyder mig i benen. Bare sådan lige så forsigtig. Og så kom Gaia. Hej Gaia. Der er vigtigt for køen igen.